Jeg sidder og researcher til programmet her, og så går jeg ind på loc.dk og tænker, nå, jeg skal lige læse lidt op på, hvad der sker. Men det, der møder mig, det er det her. Og det er jo, det er jo simpelthen ejeren af loc.dk, det er Leif O. Christiansen. ABS. ABS, som er kloakmester i Karise. Hvor fanden ligger det her? Jamen, det er Karise, det er nede ved Fax. Fax er stævn, så Fax ladeplads og sådan noget, det er. Og spørgsmålet er, hvor mange tror du, der ender i samme internetfælde som mig? Altså, hvis man har brug for LOC, og ikke for Leif O. Christiansen? Jamen, der er ikke rigtig nogen, der bruger hjemmesider på den her måde mere. Er de ikke bare på Facebook og sådan noget? Der var en, der sagde jo. Ja, præcis. Jamen, så holder jeg min kørende kun for dig. Ja, ja, det er godt. Fordi din hedder LOC nu, og så blev vi indre på redaktionen af LOC nu, er måske også lidt... Altså, der er jo heller ikke nogen, der bruger nu mere som internetadresse, vel? Det er der jo ikke. Okay. Så vi har faktisk gået lidt på jagt. Jeg har fundet flere, og du skal have et DK-domæne. Okay. Vi har købt loc.dk, men med et lille umlaut, så det vil blive... Den er allerede, vi har købt den. Og den ser sådan her ud, hvis man går ind i skrivende stund, tagende stund. Lyk.dk, den er reserveret til dig. Så har vi også lige om købt den her. Seriøst, det der, det er sådan noget, de gør på jyske kødrestauranter. Det er sådan, at vi skal have et fedt navn, find på et eller andet tosset, og så smider vi lige omlaut på. Så er der lige et omlaut. Jamen, så har du den, hvis du en dag skulle have dig en bones jam eller et eller andet kørende, ikke? Så har vi også købt den her. Det er også for at gøre det mere fresh. Den hedder loc.dk. Den din... skulle du have givet til Burhan. Han har den der sang ud, Lucy. Det... Nå ja, det er det her. Det er lidt ærgerligt, fordi vi har købt den. Men så giv den til Burhan. Nå ja, vi giver den til Burhan. Det er din. Altså, og den her har vi også købt, det er kun fordi den var ledig, ingerstøjberg.dk. Ser også snæret nu, hvis man går ind på den, ikke? Det er stadig godt.